Og det er meget blød derude at se der. Vi tager Grønland pause lige om lidt. Nu er det jo stillstop, så... Nej, det er godt nok løbet af Grønlund. Kom. Nej, hvorfor skyder han ikke bare direkte? Hvorfor skulle han pille af? Tur igen! Han springer bare om. Ja. Rolig, Torsten. Man skal holde sig varm. Skal ikke få let heroppe. Ja. Ja, han er også sådan lidt vild. Nej, den kommer ingen. Ja. Nej! Det er godt presset, Nystrup. Godt presset. Et træ i bund. Ryk. Godt, Morten. Han kan ikke se, hvad så er på rød til. Det var fandme også så vild. Hun skyer jo ingen midler. Hun er lidt glad. Altså, hun skal altid op på den høje skud. Sådan er det. Det var altså. Ja. Og det var, ja, og det var lige så også. Jeg tænkte mig sgu ikke om, fordi selvfølgelig skulle hun have strømmer på. Men alverden, hun vil bare ikke have strømmer på. Altså, lige så hun kommer hjem til os også. Lige så hun kommer med i en sko, så skulle hun have strømmer af. Strømmer af, siger hun så. Så hiver hun lort af. Kom hjem! Kommer ny mand, Møller! Altså på en god nu. Ja, værsgo. Gå hjælp ham. Du er sin venstre. Kom med dig. Godt nok. Skal lige med mig. Væk. Nu kommer du på langt over. Ja.
Ja, ingen. Det var Ja. Han gemte sig. Var en smal, ja. Ja. Godt nyt. Åh, bagved, bagved! Nej, kom, kom, kom! Ja! Flot løbet der, Sally! Fik du den? Nej. Janne, fik du den? Jeg husker, Salles far, han sagde, han godt i øl. Og så ville han komme øl, så sagde han, han godt give 2 kasser øl op. Og dem havde vi jo, jeg havde gjort den her. Ja. Og dem er bare, han er bare aldrig kommet med nogen øl, og han har aldrig betalt for det. Det blev jeg sådan. Godt nok. Der var blevet en dag kendt, hvis han var gjort. Ja. Ja. Den ligger godt. Ja! Det er godt, Grønlund! 2-0. Det var sådan for Michael. Ja, mere når jeg skulle ind på Vestby support. Okay. Det var super. Der var ingen med der jo. Ja. Der er noget gode blomster derude i stadion. 2 gange var jeg ude og se ham spille på det. Det går sgu da. Han eller Det blev jeg. Du blev, Ja. Og en af gangen, der blæste det faktisk sådan, jeg havde min jakkehulle helt op. Så kom den lige ind her. Ej. Kom igen, Bo. Han er ret mange gange i dag. Så burde en mand være i stedet for. Nogle gange kan det godt være lidt svært at vide, om det er videre, eller om der er ting, man lige fremsiger. Og sådan en bane som den her, der kan det lige fornemme, at fordi det er videre. Det kan vi ikke gøre! Vi skal spille det færdigt, gutter. Ikke slås her til sidst. Området sidste her. Kom nu. Okay, du kan måske lige putte det ind. Kom nu. Ja,